Nu skal vi til noget, der faktisk begyndte som en ganske almindelig projektopgave for 2 unge studerende. Men det endte faktisk med en af de mest prestigefyldte designpriser. Det handler om den her. Og nu tænker du måske derhjemme, det er det jo bare en papkasse. Men det er det faktisk ikke. Det her, det er en skraldespand, og den er bæredygtig faktisk. Og herovre der står der en masse af dem. Den har vundet en designpris i konkurrence med 5.000 andre produkter fra 56 lande. Og pigerne bag designet, de sidder her. Velkommen til jer. Tak. Og det er Haja Gunnarsdottir Nolsø og Marie Stampe Berggren. Ja. Og nu kan jeg jo så faktisk lige starte med, at fordi nu har jeg jo været igennem en del af programmet, ikke? Så skal vi lige se. Så kan jeg lige smide det derud. Og så kan I jo så starte med at fortælle mig, hvad er det, der er det gode ved, at jeg så smider det i den her, i stedet for en hver anden skraldespand? Jamen altså, Dropbucket, det er en bæredygtig skraldespand, som er lavet af genbrugsbølgepap, som er den er FSC-certificeret og er produceret af en dansk producent. Så i forhold til andre skraldespande, så er det altså en bæredygtig skraldespand. Fordi man bare kan tage den og smide den ud? Ja, du kan også genbruge den. Det kan man sådan selv om, hvad vores kunder. Vi har mange forskellige, som du kan gøre, hvad du vil, ja. Nå, men I har jo altså vundet den her pris, som hedder Red Dot Award. Altså den mest prestigefyldte designpris, der findes. Store firmaer som Apple, Adidas, Nike, Audi har vundet den her pris senere. Og I skal ned og modtage den på en stor scene nede i Tyskland her til juni måned. Ja. Hvad tænkte I, da I fik at vide, at I havde vundet? Altså, det er slet ikke til at forstå. Nej? Altså, slet overhovedet ikke. Bare det at tænke på, at verdens mest førende eksperter inden for design har siddet nede i Tyskland og vurderet 5.000 produkter. Og så tænkte jeg, at den her papskraldespand skal med til tops. Det er ikke til at forstå. Nej, det er det. Nej, det er helt vildt, at de har taget den hele vejen, og faktisk Apple Watch, som også vinder jo, at de vurderede sådan en papskraldespand er lige værd med det, eller sådan, det er fuldstændig uvurderligt der. Det er i hvert fald 2 vidt forskellige Ja, det kan man sige. Og det er jo altså ikke hvilken som helst pris, og det skal I lige prøve at høre, hvad direktøren for Design Danmark siger om. Red Dot er jo en af de helt store internationale priser. De her 2 studerende skriver sig jo ind i en international liga af brands ved at vinde den her pris. Tidligere har vi set vindere i samme kategori, altså best of the best vindere som Apple og Nike. Så ja, nogen vil jo nok kalde det designprisernes svar på Oscar'en. Designprisernes svar på Oscar. Det er jo ikke så lidt endda. Du mente jo faktisk ikke, at I skulle ansøge om den her pris, eller ligesom bringe jer selv i spil. Hvorfor ikke? Nej, det er lidt pinligt at sidde her i dag, og var den, der faktisk ikke troede på det. Marie kom i dag og sagde, at hun synes, vi skulle søge, og jeg kendte jo godt til prisen, og hvis det godt er det der, så Audi og Apple havde vundet, så jeg sagde, nej, det synes vi ikke, vi skulle gøre. Jeg synes bare, Du troede simpelthen ikke på det? Nej, jeg synes, vi skulle spare de penge til noget andet. Men hun fik sin vilje den dag, og fik ansøgt. Og det var faktisk ret sjovt, fordi at man skulle have noget på tysk, hvor vi bare gik ind på Facebook og sådan, er der nogen, der kan tysk, og fik det oversat, hvor man så tænker på, at Apple for eksempel, de er en hel afdeling, der bare sidder og får skrevet de her ansøgninger, så var det lidt på et faldende hår, at vi gjorde det. Nu fortalte I jo lidt om, hvad det gode ved den er, da jeg lige smed mit manuskript i skralderen her, men vi har nogle billeder af jeres skraldespand i aktion her, og dem har vi lige set, får jeg at vide. Kan I så ikke prøve at forklare, hvordan kom I på den idé? For det virker jo simpelthen, altså så simpelt, så det næsten ikke er til at holde ud. Ja, men altså jeg ville jo ønske, at jeg havde fået idéen. Men altså rigtig mange festivaler, mens har det her problem med rigtig, rigtig meget skrald. Og det er svært at håndtere, fordi det er svært for publikum, man skal have en løsning, der er lidt tilgængelig, du skal have en stor kapacitet. Så det var ligesom hovedessensen, da vi designede den her, og var sådan, hvordan kan vi finde en løsning på det? Og så kom den her simple papskraldespand, som er foldet sammen. Man kan faktisk folde dem sammen inden brug, og så kan du have sådan 10 hver hånd, og så sætter du dem op bare med et simpelt skub. Så det er sådan helt simpel ideen bag Dropbucket. Og hvad er det her? Er det så modeller af den, eller er det nogen, man også skal bruge? Altså, den her bruger man så for eksempel til receptioner, til restauranter, til sådan alt småt affald. Der er også en vejleder, som har betydet rigtig meget for hende, nemlig Per Boskifte. Ja. Prøv at fortælle en gang, hvad det er, han har betydet for hele den her proces. Ja, men han har været med helt fra start. Da vi lavede det her projekt på vores allerførste semester, der var han vores vejleder. Og det var Per, som så potentialet i det her produkt. Altså, da vi var færdige, så var det sådan, nu er vi færdige med det her kursus, men han var sådan, jeg plejer ikke at sige til førsteårsstuderende, at de skal gå videre, fordi vi vil jo gerne have jer på studiet, men jeg kan se det potentiale i det her. Jeg synes, I skal prøve at arbejde videre med det. Og hans ord har vi lyttet rigtig meget til, og det er den grund, vi sidder her i dag. Jeg tror også selv, at han sådan synes, han har lidt en aktie i jeres succes. Der er en hilsen fra ham. Hjerteligt tillykke med Red Dot Award. En fornem pris, som I har fortjent. Jeg er meget stolt af jer. Jeg synes, ideen var helt fantastisk, enkel, nærmest lige til. Så hvorfor havde ingen fundet på det før?
I har arbejdet fantastisk godt videre med det, og er jo kommet godt i mål, må man sige. Så igen, tillykke med prisen, og held og lykke med det videre arbejde. Det er bare... Ej, hvad er det for meget? Altså, hvor meget betyder det for jer, at Per han ligesom satte gang i den her proces? Var I ikke kommet i gang uden det? Nej, slet ikke. Vi fik en god karakter, og det var fint, og så skulle det projekt ligesom stoppe. Ja. Så det har alt at sige, og det er også ham, vi sparer med stadigvæk, når vi skal udvikle produkter, og hans mening betyder enormt meget. Hvad betyder det for at få sådan en hilsen her? Helt vildt meget. Altså, jeg blev helt vildt rørt. Det var helt sindssygt, at han siger de der ord til en, som ens guru, eller sådan, han betyder rigtig meget for os. Ja. Nu skal I jo til eksamen her om et par uger på DTU. Og hvad byder fremtiden så på? Lige nu så byder den på det, at vi stopper vores studie for det første, efter sommerferien. Fordi at vi er nødt til at være klar til at modtage alt det, der kommer til at ske nu efter Red Dot. Fordi verdenspressen er jo til stede, når vi skal derned, og det er enormt vigtigt for os lige nu at finde de rigtige mennesker ved siden af os, så vi kan stå stærkt og ligesom kan komme ud om Danmark. Ja, og hvad vil det sige? Altså, hvad er planerne ligesom? Hvis man nu kan vi lige tage planerne for virksomheden først. Altså, hvad skal der ske med Dropbucket nu? Jamen altså lige nu der er det os to, der er stadig i den her virksomhed, og vi kan jo ikke løbe hele verden rundt og køre til Tyskland og styre det hele, så vi er lige nu i gang med at finde nogle folk, der kan hjælpe os med at udvide til Tyskland, til Sverige og til resten af Norden, fordi at vi har efterspørgselen, vi har bare ikke lige ressourcerne kun os to til at køre det hele selv. Så de rigtige mennesker, det er næste skridt, der skal ind i den her virksomhed, så tager det fart. Og hvad er drømmen? Altså er det, at Dropbucket det bliver sådan et household name for at tale internationalt? Altså hver eneste gang man nævner et festival, så har man haft sådan en her stående, men måske lidt større for mig. Ja, og også bare, at nu er Dropbucket, fordi vi har vundet den her pris, så er det bare vist sig at være et brand og design, og det er også bare en bæredygtig skraldespand. Altså også bare, du skal bare sådan, når man kommer til et sted, så kan du bare tænke, jeg skal bare have en hurtig og nem skraldespand, så køber jeg en Dropbucket. Jeg bruger den bare til mine restauranter, jeg bruger den til min festival, jeg bruger den til mit haveaffald. Du skal bare lige kunne tage den. Det er det, som er det ideelle. Og hvis I nu har fået den her helt fantastiske idé, så tænker jeg jo, der må være flere idéer. Eller hvad? Ja, det er der helt sikkert. Men vi har fået, vi fik en investering for et år siden fra en fersk investor, og så på den baggrund, så vil vi i hvert fald fokusere på Dropbucket det næste stykke tid. Vi har nogle idéer, vi har skrevet nogle bachelorprojekter og sådan noget, som vi godt kunne ønske os at tage videre, men vi venter med det. Og så når der så kommer en og siger, hey, jeg synes vi skal ansøge om den der pris, så siger du ikke nej igen. Jeg håber, du lytter til mig her. Det synes jeg virkelig har bevist, hvad vi kan. Stort tillykke med prisen. Begge to god fornøjelse, når I skal modtage den til juni, og tak for besøget. Jamen, tak skal du have. Så skal jeg se, om jeg kan komme udenom alle de her skraldespande her. Fordi